Ja, men det senmoderne samfund, de havde jo personer som Giddens og Signe. Giddens, han havde de her 3 punkter. Han snakker noget omkring refleksivitet, adskillelse af tid og rum, samt udlejning af sociale relationer. Refleksivitet, det er jo det her med, at vi i dag kan være de personer, som vi gerne vil være. Altså sådan, jeg kan have det tøj på, som jeg gerne vil have. Jeg kan have mit hår på den måde, som jeg gerne vil have det. Altså der er ikke rigtig nogen traditionelle normer, som holder os tilbage, eller noget i den stil, ikke? Adskillelse af tid og rum, det er jo det her med, altså vi har jo mobiltelefoner, altså jeg optager det her ligesom, det kunne man jo ikke dengang. Det her med, at vi har telefonen til at se kalender og tid og så videre. Men også det her med, at vi sådan, kan broadcaste sådan vores, for eksempel familieferie. Det her med, at vi kan sidde i Frankrig og tage billeder og så sende det til vores, familiemedlemmer heroppe i Danmark. Eller sådan. Det er jo en helt fantastisk ting, ikke? Også det der med transport for eksempel. Altså, nu kan vi bare, komme virkelig hurtigt over til Frankrig. Det tager det 2 timer eller sådan noget at flyve over. Ja. Og så udlejning af sociale relationer. Altså på den måde, som jeg har forstået det på, så det er jo det her med, at vi soler nok på det offentlige til at tage vare eller passe på vores børn, mens moren og faren går på arbejde. Så vi også skal tjene penge til familien, mens deres barn stadigvæk, får den læring og opvækst, som de sådan har brug for. Sire, jeg ved ikke, hvad jeg sådan sagde det rigtigt. Men det var meget omkring det her kulturelle frisættelse, og jeg forstod ikke rigtig forskellen mellem refleksivitet og kulturel frisættelse, fordi altså, det lyder jo meget ens, så jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige der. Men formbarhed, det var det her med, at vi for eksempel, det der med, at vi går i fitness, det med, at vi kan få lipfillers, altså vi kan jo forme vores egen krop, sådan så vi kan få den krop, som vi gerne vil have. Og det der med, at der er ikke nogen traditionelle normer eller andre ting, som holder os tilbage eller stopper os for at gøre det. Så vi kan snilt bare forme vores krop. Det senmoderne samfund, det der, altså, det kendetegnes ved en kameleon, tror jeg det var. Og jeg tror, at grunden til, at det er en kameleon, altså, jeg ved det ikke, men sådan, det jeg tror er nok, det her med, at vi sådan lidt kamuflerer os på de sociale medier. Vi har trends og mode. Altså det her med, at hvis den her influencer har håret på den her måde, og snakker på den her måde, så vil vi jo også gerne gøre det, fordi vi vil jo ikke sådan være det mærkelige barn, som er helt anderledes fra de andre. Det er sådan, vi kamuflerer også på de sociale medier. Og så vil jeg gerne snakke om synet på kroppen. Vi har jo fået lidt mere kontrol over kroppen, altså kroppen er vores egne. Men sådan omkring værdien af kroppen, så er det blevet lidt mere et projekt, vil jeg sige. Fordi vi har fået, på sociale medier, så kommer der de her skønhedsidealer, og der kommer et billede omkring drømmekroppen. Og så vil vi jo gerne, vi vil gerne have den der drømmekrop. Så vi begynder at ændre på vores krop. Altså vi laver det om til et projekt. Altså, jeg vil gerne have en næseoperation, så jeg kan se sådan her ud. Eller jeg vil gerne få mit hår, eller så videre, ikke? Eller så, og så videre. Også der med, at vi photoshopper vores billeder. Eller, det gør jeg ikke. Men der er mange, der photoshopper det for at, at de sådan skal se pænere ud, for eksempel. Og så med plastikoperationer, jeg vil nok sige, det er mere den yngre generation. Der er selvfølgelig også nogle ældre folk, som får det, men det er nok mest de yngre generationer, fordi for eksempel drenge i nutiden, de vil jo gerne have en pige med gode bryster, en god røv, men hun må ikke være tyk. Så er der mange, som får for eksempel Brazilian butt lift, eller sådan for brystimplanter, og så videre, ikke også? Altså sådan, unge begynder egentlig at ændre på deres krop, fordi at de tror, at det er sådan, at andre folk er, eller fordi at det er sådan, andre folk gerne vil have, at de skal være.
Ja. Men samtidig med at sociale medier kommer ud i virkeligheden, ikke? Så begynder unges mentale sundhed egentlig også bare at blive røv. Altså, hvordan skal man sige det? For eksempel, hvis du skal lade dig bare en lille smule ud, så kan du for eksempel risikere, at du bliver mobbet. Og så får du det jo rigtig dårligt med dig selv. Fordi du er anderledes, men du ved ikke. Altså, det er jo okay at være anderledes. Men sådan, hvordan skal jeg forklare det? Sådan, det er bare sådan en rigtig dårlig følelse at føle sig anderledes. Bare fordi, at man ikke lige er sådan de andre, ikke? Også det her med, at der er sådan, man skal virkelig bare være med på beatet til alt. Hvordan skal man sige det? Det her med, at hvis nu du har en omgangskreds, man siger, okay, hvis du gør det her, så er du en tøspige, eller så er du en tøsdreng. Altså, der er også rigtig meget, som presser den unge generation i nutiden. Altså, der er virkelig mange ting, som de skal vedligeholde, kan man sige på den måde. Og jeg kan ikke lige huske, hvem det var, der sagde det, men der var et citat, som hedder, du er ikke længere bare din egen lykkesmed, du er også din egen sundhedsmed. Altså det her med, at du ikke, altså sådan, nu skal du ikke kun sørge for, at du får det lykkeligt, men du skal også selv være den, som sørger for, at du har det godt mentalt også. Så det er jo ikke rigtig så godt. Altså det her med, at du skal både kunne se pænt ud, men du skal også have det okay. Så du må ikke være deprimeret eller sådan noget, ikke? Sådan, det er jo lidt det, at det er jo rigtig svært at gøre alle de ting på én gang. Så der er mange unge, som knækker. Og for eksempel der er piger, som får spiseforstyrrelser og sådan noget. Fordi, jamen de vil jo gerne være tynde, men så lige pludselig så knækker de bare. Ja. Så skal jeg nok snakke om det simultane samfundsovergang. Sociale medier. Ja. Men da jeg tænkte på sociale medier, så tænkte jeg jo også lidt omkring Frontstage og Kaufman. Fordi netop det her med, at vi ligesom putter on et show, når vi sådan sidder bag et kamera på de sociale medier. Sådan, jeg opfører mig jo pænt, og jeg vil gerne se pænt ud på de sociale medier. Men det er jo ikke sådan, når man siger, okay, det er jo ikke nødvendigvis sådan, jeg er i virkeligheden. Sådan jeg ændrer mig lidt selv, når jeg sådan sidder bag kamera. Jeg siger jo ikke grimme ting, sådan, mens jeg er bag kamera. Eller på kamera. Men jeg kunne godt finde på at sige nogle fucked up ting til mine venner, fordi det er sådan, vi har det sjovt. Men det kan man jo ikke bare sige på de sociale medier, fordi man kan risikere for eksempel at blive cancelled. Så jeg ved ikke lige, om man kunne indplante det med frontstage fra Goffmans teori. Men det var bare det, jeg tænkte. Ja, men i det simultane samfund var også det her med, at igen, kroppen bliver set sådan bare virksomheder begynder sådan, du ved, at reklamere for beautyprodukter og siger, jamen hvis du køber det her, så bliver du smuk. Altså sådan, i virksomhedernes øjne, så er kroppen jo egentlig bare en vare, ikke? Sådan, det er jo lidt fucked up, men det er jo sådan, det er. Sådan, ja, hvordan skal jeg sige? Også det her med, at tøjbutikker, de fleste tøjbutikker, de har jo ikke tøj til plus size women, fordi på de sociale medier, så er det jo ikke plus size women, som sådan bliver set som, og det her, det er drømmekroppen. Sådan, jeg vil sige, at virksomheder egentlig sådan arbejder ud fra drømmekroppen og skønhedsidealer, ikke? Altså, det er sådan, de tjener penge på, vil jeg sige i hvert fald. Ja, og så for lige hurtigt at afrunde det, så vil jeg gerne snakke om de 2 modeller, som var i bilag 2. Den ene snakker meget omkring kvinders usikkerheder, sådan, hvad de sådan er usikre omkring, og så bliver det egentlig sammenlignet med mænds, sådan, hvordan mænd har deres usikkerheder. Og generelt så har kvinder jo bare flere usikkerheder, eller er bare mere usikre. Og det viser den model rigtig godt. Og så i nummer 2,
model, så viser det meget sådan omkring, hvorvidt piger sammenligner deres kroppe med andre kroppe på sociale medier. Det er jo også fucked up, men det er jo sådan virkeligheden er i dag, ikke? Og jeg tror egentlig, det var det, jeg havde